Det er forholdsvis enkelt, fordi de fleste publicerer stadigvæk alene. Skriver alene og publicerer alene. Der er meget, meget, meget sjældent, at vi ser mange forfattere. Måske to, tre, måske fire, men så heller ikke mere. Og hvis man har med flere forfattere, så vil det typiske, det vil være, at alle har det samme ansvar, og alle har læst og godkendt det endelige manuskript. Jamen, jeg synes, at det er en meget vigtig debat at få taget, fordi det er jo helt klart, at der er nogle discipliner og nogle traditioner, hvor man har en helt, helt anden kultur. Og her tænker jeg selvfølgelig på lægevidenskab, hvor jeg synes, at det er en... Ja, jeg undskyld, hvis jeg siger det. Jeg synes, det er en syg kultur, man har der.